I aften vil vi finde Danmarks sikreste hjemmesider, og byde velkommen til vores dommere. Jeg har Facebook, og man kan bruge mig til at lægge billeder ind og skrive med vennerne. Jeg er helt ufarlig, der kan ikke ske noget inde på min hjemmeside. Ja, vi giver dig gul, fordi vi er ikke helt enige i det der. Hvis ens venner kan skrive en masse grimme ting til en, og lægge nogle billeder ind, som det ikke er alle, som synes er lige flotte. Så vi giver dig kun gul. Det var ærgerligt. Hej så. Hej. Hej, hvem er du? Jeg er snyder på Dragen, og jeg lever simpelthen af at snyde folk. Det siger sig selv. Jeg er inde på nettet, og så sælger jeg ting for nogle meget billige penge, men så glemmer jeg at sende det, og så får jeg en masse penge. Er der nogle 9 ekstra herinde? Og vi giver dig rød, fordi vi kan ikke lide folk, der snyder. Og det er synd for andre mennesker, at du snyder dem. Så vi har gerne rød. Hej. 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 Og hvem er du så? Jeg har rejseplan, og man kan gå ind under min hjemmeside og bestille billetter til tog og bus og se rejsetiderne. Okay. Ja, vi vil gerne give det grøn, fordi vi synes, det er en god ting, at man kan finde ud af, hvornår der går et tog eller en bus, og bestille billetterne på nettet, så man ikke behøver at ned på stationen. Så vi giver det grøn. Yummy! Tillykke! Hej så. Hej. Og hvem er du? Jeg er MSN Hotmail, og derinde der kan man ligesom skrive med alle sine venner og sådan noget. Og det er en rigtig god side, fordi at man kan selv bestemme, hvad for nogle venner man skal have, fordi at man kan tilføje dem. Og så kan man trykke nej og ja. Ja. Ja, vi giver det gul, og det gør vi, fordi at det er betryggende, at man selv kan vælge sine venner, men det er også en dårlig ting, fordi at man kan risikere at modtage nogle trælse e-mails eller få noget virus. Ja, det er god nok. Hej. Hej. Hej, og hvem er du? Jeg er Wikipedia, og alle kan komme ind og skrive på mig, hvis de ved noget om noget bestemt emne. Og alle kan komme ind og læse det. Okay. Ja, og vi giver dig gul, fordi at, vi synes, det er lidt dårligt, at alle mennesker kan komme ind og skrive noget, fordi det er jo ikke sikkert, at de ved det samme, og det er jo ikke sikkert, at det er rigtigt, det de ved. Halløjsa. Hej. Hej, og hvem er du? Jeg er Netbank, og inde på mig, så kan man logge ind, og man skal have en meget speciel kode for det, og så kan man så flytte penge til forskellige konti, og jeg er rimelig sikker. Meget sikker faktisk. Vi giver dig grøn, fordi at, vi synes, det er smart, at man skal have en kode til at logge ind, og så at man ikke behøver at gå ned i banken for at flytte nogle penge. Jubi, man! Hej. Hej. Hej, og hvem er du? Jeg er Unilogin, og det er forskellige skoletjenester. Jeg er meget sikker, fordi hver elev har hver sin kode, så man kan ikke komme ind på andres. Ja, vi giver dig grøn, fordi vi synes, det er smart, at det er til skolebrug, og så at hver elev har hver sin kode, så at man ikke går ind på andres. Hej. Hej. Hej, og hvem er du så? Jeg er Ku Klux Klan, og jeg har oprettet min egen hjemmeside, hvor jeg skriver alle mulige sandheder om, hvordan de nu har det, og hvordan de føler, og det er helt rigtigt, det jeg skriver. Det er sandhed. Ja, vi giver dig rød, fordi at, vi tror ikke helt på, at det er sandheden, du skriver. Når du selv kommer fra Ku Klux Klan, så er det mere sandsynligt, at du hellere vil have nye medlemmer til din klan. Så derfor får du kun rød. Det passer i hvert fald ikke.